På årgang 0 er det dig, der skriver historien. Med rigtige spor fra fortiden kan du finde ud af, hvordan det gik de 7 virkelige børn, der alle blev født i år 1900. Sporene kan være notater om barnets karakter i skolen, en tegning af det hjem, som barnet voksede op i, eller politiets afhøring af barnet, der nu som ung demonstrerer mod uretfærdigheden i samfundet. Spørgsmål til sporene fra fortiden gør sporene til kilder. Og med kilderne til barnets historie kan du undersøge forhold og begivenheder i barnets liv. Til sidst kan du skrive din version af barnets historie. De 7 børn er alle født i år 1900, men ellers er de meget forskellige. De vokser op forskellige steder i landet og under meget forskellige vilkår. Brug de historiske temaer til at få styr på de forhold i samfundet, der har betydning for børnenes liv, og diskuter med dine kammerater, om børnenes baggrund har betydning for, hvordan det går dem videre i livet. Mens du arbejder med børnenes historie, bliver du også klogere på nogle vigtige år i Danmarks historie, som har stor betydning også for det samfund, vi har i dag. I den periode ændredes blandt andet synet på børn, kvinder fik stemmeret, og Sønderjylland blev dansk. Hvordan tror du, de 7 børn oplevede forandringerne? Blev de påvirket af dem? Hvordan ville dit liv have set ud, hvis du var født i år 1900? Hvilke spor efterlader du selv her, cirka 100 år senere i fremtiden?